Sådan. Stine, prøv at se her. Stine, sig noget sjovt. Sådan her. Det gør jeg i forvejen. Min næse er helt stoppet til, mand. Vi læser til Mias. Er det klar? Hej Mia. Ser man ikke godt ind? Nej, det er ikke. Det er bare os. Det er godt. Min muskel her. Og den bliver spændt. Det vil sige, hvis du bruger den meget, så trækker den sig sammen. Hvor er Dylan? Du kunne da godt bære det. Ditte gamle. Det er Henriette. Martin og Janni. Benny. Mads. Det er den, der kommer selv op. Nå. Det er lige værd. Hvad er Stine? Tag en, så du kan blive lidt slynger op i hovedet. Hej Sandra. Du har et stort hoved. Må jeg se din øre? Hun har et sygdom. Ej, stop. Det er brillerne på. Ja. Det er jul! Nej. Grimasse! Det er ikke en grimasse. Det er Sabrina. Hold der. Sabrina. Mia med kæresten. Sabrina. Tag lige den her, og så film mig. Så bare lige højt. Mia, kig her. Hallo. Det er fint. Ido. Det ser godt ud. Hallo. Så er jeg tilbage. Knald på, far. Knald på, morfar. Den er god. Sådan der. Godt kæmpe. Hvor er bjørnebassen? Vi går lige ud til Bjørn. Nå, ligger Bjørn og der. Hvor ligger Bjørn der? Kan du tage til kameraet? Det er lidt svært at se, når det er så mørkt, og han er en mørk hund. Det er en dejlig Sankt Bernhard, ikke også? Skal vi ud gå tur? Nej, vi gider ikke ud gå tur, vel? Nej, kom. Kom her, Bjørn. Kom. Kom så, Bjørn. Kom. Kom. Op og stå. Kom så. Det var godt. Kom. Vi skal lige have dig inde i lyset. Så de kan se ham rigtigt. Den dejlige, smukke hund. Henriette. Jeg skal lige forbi. Kom her. Se lige, hvor vi går hen. Vi går ud i køkkenet. Bjørn, din udstillingshund. Stå. Hallo. Det er Bjørns bagparti. Hale. Stop. Vi skal se det store hoved. Hans hoved er for stort. Sæt dig. Sæt dig. Nu rider jeg på ham. Sæt dig. Sæt dig. Ja, det er godt. Se, det står hoved. Vi hører om gø. Se her. Ja, se her. Hallo. Stor hund. Se. Hallo. Ja. Væk du. Sabrina, kom med nu. Se her. Bjørn, sæt dig. Bjørn,
sæt dig. Sæt dig. Okay, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Ja, det var en pivehund. Kom så, hvad siger hunden? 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 Ja, det var nummer. Hvad siger hunden? Kom så, Bjørn. Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Ja. Nej. Nej. Stop det der. Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Pas på det. Wow. Det var tæt. Hvad siger hunden? Nu ligger vi da ikke sidst, ja. Nej, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Okay, Bjørn, syng en sang. Syng en sang. Blum, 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 blum. Det er de der øvede der. Hvad siger hunden? Så kommer du. Go. Go. Jeg tror lige, han får øjnene sig. Hvad siger hunden? Hvad siger katten? Altså, miau, miau, miau. Siger katten, ja. Nej, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Hvad siger katten? Miau, miau, miau. Det er ikke altid, han gider. Er det vel, Sabrina? Det var en anden. Du smager? Den er god, Hvad skat. siger hunden, Bjørn? Ej, jeg får det. Bjørn, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Kom så. Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Nej, hvad siger hunden? Får ikke nogen af dem. Hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Gammel nok. Han gider ikke lige nu, så jeg får en bare. Tag pænt, tag pænt. Vi kommer sammen bagfra. Det var godt. Jeg ved ikke, hvad med jer. Lea, kommer du med? Det er godt nok en god kammerat, mand. Vi skal ud,